er det blevet onsdag den 2. januar, og velkommen til Ærø Late Night. Mit navn er Rasmus Møller Kaj. Og som sagt er det jo premieren på Ærø Late Night, og i aften har vi blandt andet vores kunstprojekt. Og så skal vi også i gang med vores første quiz her på programmet, nemlig Skate Quiz. Og jeg skal jo præsentere aftens medvært og give en, eller byde velkommen til Jeppe Andersen og Mads Lav. Så gutter, ja. Halløj. Yes. Og jeg må være helt ærlig, jeg har glædet mig til at komme her i aften. Ja, Jeg tænker, hvis jeg siger Ærø Late Night, hvad har I så tænkt om projektet? Sådan lige første øjekast. Ja, det er en god idé. God start, kan man godt kalde det. Så I har ikke sådan ting at sige om projektet? Okay. Men i hvert fald, det første vi skal starte med i aften er lidt om Ærø Late. Altså vi skal faktisk starte med at vise jer et klip fra dengang Ærø, eller dengang vi blev kaldt Ærø News. Dengang det begyndte projektet nemlig. Og så ja, og hvis jeg må spørge jer om noget, ikke? Hvis jeg siger babyface, hvad tænker I så? Hvis jeg siger babyface. Et barn med et ansigt. Det har et barn jo, men altså. Ja, et ansigt. Normalt i hvert fald. Lille baby. Okay, jeg kan faktisk fortælle, at Babyface er navnet på den bog, hvor vi lavede vores første Ærø News indslag. Det var baseret på. Og hvis jeg siger, det er en bog, hvad tror I så, den handler om? Den handler nok om Babyface. en, der tuder. En tudeprins. Okay, jeg læser lige et stykke op fra bagsiden, og så kan I så sige, hvad I tænker med efter. Thijs storebror Martin blev dømt for et bankrøveri, og det er et år siden, han pludselig døde. Den 15-årige Thijs prøver at holde skanst i den nedslidte midtjyllandske landsby, og gøre sig hård over for drillerierne i skolen og over for sin mors evindelige bekymringer. Men da hans eneste kammerat, tvillingepigerne Line og Lone, på mystisk vis forsvinder, må han opbyde alle sine kræfter. Han må også, altså for at sige det kort ud, ikke? Den her bog handler om, at de to piger, Line og Lone, bliver begravet, og det er så det, vi laver et indslag om. Aha, Okay. Og jeg har faktisk lige klippet, jeg vil vise til jer, og så kan I så sige, hvad I vil. Til episoden Leo Emil. Ja, Leo. Hvad så du ved denne frygtelige episode? Ja, det var mig, der gravede dem ned. Hvorfor gravede du dem egentlig ned? Ja, det er jo sådan noget med min psyke. Jeg har sådan, at hvis jeg ser to piger komme gående på vej hen til bussen, som med skoletasker på, så har jeg bare sådan lyst til at grave dem ned i min have. Hvad er dit problem med kvinder? Ja, jeg har sådan ikke noget generelt problem med kvinder, men altså, jeg kan godt lide kvinder. Men altså, jeg skal bare grave dem ned. Ja, men er du voldspsykopat? Jeg betegner ikke sådan mig selv som voldspsykopat, men altså, jeg har jo nogle fejlgener inde i mit hoved, som jeg ikke kan komme ud med. Ja, altså det er jo lidt til at grine lidt over, men hvorfor har du egentlig gjort det at begrave to små børn? Hvorfor har du begravet nogle mennesker, Leo? Ja, ved jeg ikke. Det er sådan, som det kommer. Okay, nu har I så set klippet om Line og Lone og ham der begravede dem, Leo Emil. Hvad tænker I lige om det? Altså, han er jo syg i hovedet. Ja, altså, han er jo ikke normal, ham der. Og hvorfor tror jeg absolut, at hvorfor finder mennesker på at begrave hinanden i... Det gør mennesker jo ikke. Det er jo kun ham der Leo, der kan finde på at gøre sådan noget. Medmindre man er syg i hovedet. Så Hvad tænker du, Jeppe? Det minder mig meget om den der serie, der hedder Buried, eller hvad den hedder, hvor det er en eller anden, der begraver nogle mennesker. Ja. Han er syg i hovedet. Ja, det er jo syg i hovedet. Okay, jeg tror vi går videre til vores næste indslag. Og jeg kan faktisk sige, at vores næste indslag, jeg har hørt om det der vores kunstprojekt, angående det der med færgen skulle males og så videre. Ja. Hvad synes I egentlig om vores, hvordan færgen ser ud nu? Kraftigt med greb. Ja, det Det er fandme ikke pænt. Det synes jeg. Det ligner sådan noget Rasmus Klump-pis, eller hvad? Det er jo klart. Ja. Ja, det er jo. Ja. Det er jo, Okay, men så kan jeg sige, at vi lavede faktisk en undersøgelse
på vores Facebook-side. Jeg ved ikke, om I har hørt om den. Jo, jeg har set. God Ja. kaffe. Ja. men i hvert fald, det er jo Randi og Katrine, det er dem, der stod for projektet, som skulle male vores færge, som man også kan se op på skærmen faktisk lige der, før den blev malet. Men i hvert fald, vi lavede jo den her udspørgelse på vores Facebook-side, ikke? Og jeg kan godt fortælle jer, vi spurgte jo, hvor mange der synes enten færgen var pænest før eller efter den blev malet. Jeg kan sige, der var 16, der svarede ja til, at den var pænest før den blev malet. Og 12, der svarede, at den var pænest efter den blev malet. Så man kan så sige, Randi og Katrine, at I har gjort 12 ud af de 6.500 Ærøbor glade. Og I har gjort 16 kede af det, og så er der nogenlunde 6.445, der ikke ved en skid om, hvad der er fuldstændig ligeglade. Ja, men hvad tænker I om det? Ja, det er jo på en måde lidt spild af penge. Ja, det er det jo. Det er jo det er jo en færge, der er jo ingen, der tager på færgen, fordi den ser grim ud jo. Nej. De går jo bare på den, fordi de skal til, den sejler så til Svendborg. Ja. Altså, ja, men jeg synes, det er spild af penge. Jeg tænker, hvad tænker I om, hvis jeg nu skulle sige en bro til Ærø? Hvad tænker I om det? Nej, Jeg synes, det ville være smart. okay, Hvorfor? det vil være smart. Hvorfor vil det være smart? Jamen, altså, der er jo så mange, der mener, at hvis der kommer en bro til Ærø, så dør øen og sådan noget. Og Ja. altså, hvis de folk, der siger det, altså, så kan de jo bare handle lokalt i stedet for at handle over på den anden side. Ja. Hvis de siger sådan noget. Okay, Men det kommer også til at hjælpe Ærø rigtig meget, fordi alle andre øer, som har fået broer til sig, de klarer sig fint. Men så er faktisk min næste spørgsmål, det er faktisk, har I hørt om, at Marstal eller færgen mellem Marstal og Rødkøbing, den skulle lukkes? Har I hørt om det? Synes I, det er en god eller en dårlig idé? Det er en dårlig Det er idé. rigtig dårligt. Hvorfor? Altså, hvis den nu skulle flyttes ud til Ærskøbing for eksempel, hvad er problemet i det? Altså, så vil der være mange flere afgange frem og tilbage. Jo. Men jeg tror, at... Det ved jeg sgu ikke, altså. De kommer jo til at mangle en færge nede i Marstal. Ja. Med for eksempel fodbolden og alt muligt sport, der tager de jo den vej igennem. Og der kommer jo mange flere afbud af det nu. Ja. Fordi nu skal de hele vejen. Ja. Udenom, og de er jo ikke alle klubber, der er over til sådan en lortebus. Nej, men jeg kan da i hvert fald sige, at vi har jo været inde og research lidt på hjemmesider og, sådan, og nyhedssider. Og jeg kan sige, at vi ikke mister færgen derudefra. Så vi beholder faktisk Marstal. Hvad skal vi Rødkøbing færgen? Ja, vi kommer bare videre. Ja, det synes jeg. Ja, men vi skal i hvert fald videre til aftenens første quiz. Aha! Eller vores første quiz her på Dam, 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 dam. Ærø Lane Night, som vi har valgt at kalde skate quiz. Og jeg vil sige, det eller skate quiz er at køre på den måde, at jeg viser jer simpelthen et klip, hvor vores kære skater Nikolaj Lykkebo, han laver et trick, og så får I 3 valgmuligheder. Og så skal I så give mig det rigtige svar, og I vinder ikke noget for det. Får man ikke koppen med? Nej. Fuck ja, mand. Vi må godt lige spørge om noget andet så. Ja, Skal vi quizze mod hinanden også to, eller er man sammen om det her? I er sammen om det her. Det er fandme fedt. Ja, sammenhold. Okay, så kan jeg lige så godt sige, at jeg viser jer klippet, og så giver jeg jer 3 valgmuligheder. Okay? Mhm. Og lad os lige se, om jeg kan gå ind og finde klippet. Okay, så kan jeg så spørge, hvad var det for en klip, han lavede der? Og jeg kan sige, at I får 3 valgmuligheder. Ja. Var det et 360 grader flip? Et normalt kickflip? Eller et varial kickflip? Det var i hvert fald ikke et almindeligt kickflip. Nej. Hvorfor var det ikke det? Fordi i det normale kickflip, der drejer bordet hele vejen rundt. Ja. Sådan. Ja. Det kunne jo egentlig, jeg ved ikke, jeg lagde ikke mærke til, hvor mange grader den drejede rundt. Et varieret kickflip. Et varial kickflip? Ja. Ja. No shit, Sherlock. Ja, kom med det. Det var rigtigt, det var forkert. Hvad har jeg? Du siger et varial kickflip? Ja.
Vi starter med det. Og jeg kan sige, at varial kickflip er rigtig. Ja, okay, og jeg kan sige, at I vinder faktisk ikke nogen kop. Fuck ja, mand. Men vi kan da altid finde på en præmie efter showet. Det er kraftigt med i ordentligt. Fuck, det lyder ulækkert. Nå, kom. Næste spørgsmål. Okay, jeg kan faktisk sige, at vi er faktisk sådan set stille og roligt nået hen til slutningen af showet. Nej. Men har I sådan set nogle indskydninger sådan lige her på falderæbet? Falderæb. Ja, eller til slut. Er der Kan man flere også sige. Nå, ja. Det ved jeg ikke. Der er noget. Pinlig tavshed. Har du noget at sige? Jeg søger håndbold i torsdag. Ja, det så jeg faktisk. Okay, det var godt nok spændende. Ej. Så var det faldet. Okay, men jeg kan da i hvert fald sige, at jeg er i hvert fald rigtig glad for, at I kom, og Du bliver også glad for i mig. hvert fald, I kan også bare være, at I går hjem og tænker, fuck, det var noget lort, men hvad tænker I om det? Var det lort, eller var det ikke lort? Det er sgu meget sjovt. Ja, det har været hyggeligt. Okay, men jeg kan i hvert fald sige tak, fordi I kom, og jeg vil også gerne sige tak til alle dem, der har hjulpet med projektet. Altså for eksempel Marstal Navigationsskolen med hjælp af studie, og Marstal Skole for lån af teknisk udstyr. Og lortestativ. Og så i hvert fald sige trak. Ja, Nej, i hvert fald sige tak til Ærø Turister og Erhvervskontor ja, tak. for støtten på vores Facebook-side. Tak. Men jeg vil i hvert fald sige, at vores næste afsnit kommer til februar. Og hvis I skulle... I kan jo altid komme igen, hvis det er det, jeg har lyst Det til. er kraftigt. Får man komme med hjem? Nej, Fuck ja. nej, men Det må i du hvert fald tusind tak, fordi I kom. Og håber, I kommer igen, selvom I måske ikke har lyst. Jo. Men i hvert fald vores... på... Jeg ved Mhm. prøver. Men i hvert fald... I kan følge os på vores Facebook-side. I kan bare www.facebook.com/ærø-late-night. Men der vil I hvert fald kunne få en hel masse updates om vores næste show, som kommer i februar. Og der vil I også kunne se, hvem de næste medværter er. Gør det. Tak for jer. Du er klar.